Hvad er de centrale dele eller karakteristika, som definerer online mobning? Man kan sige, at der er ligesom tre punkter, som den internationale forskning er enige om, karakteriserer mobningen, når mobile medier eller når teknologier eller sociale medier er ind over. Den ene, det er muligheden for anonymitet. Altså det, at man kan gemme sig i det. Hvordan den anonymitet så leves, det afhænger af, hvad for nogle medier man er på. Altså hvad for nogle platforme man arbejder på, hvor man kan sige, på Facebook er det jo, der har man jo en profil, hvor man kan se, hvem folk er, men man kan jo også have en profil, som ikke er ens egen, så det er muligt at lave fake profiler. Så der på Facebook er der nogle bestemte muligheder for anonymitet, på nogle andre platforme, Formspring og Snapchat og sådan noget, er der nogle andre muligheder. Men der er også anonymitet i den mulighed, som er, at man ikke kan vide sig sikker på, at det navn, der popper op på skærmen, også er identisk med den, der har siddet ved skærmen. Altså det kan for eksempel være, at vi har været fire om at skrive en besked til dig, at du kan ikke vide, hvem de tre andre er, eller du kan ikke vide, hvem der har læst den på min telefon, hvis jeg ikke har logget af. Så der er mange slags anonymitetsmuligheder. Det andet træk, det er det, der handler om umuligheden i at slippe væk. Man kan sige, hvis man... Det træk er jo særligt formuleret på den her måde i sammenligning med mobning face-to-face, hvor man kan sige, at i det, man kalder traditionel mobning eller real-life mobning, så står vi over for hinanden, og så ved vi, hvem der er der. Digital mobning, så kan du ikke gå væk fra det, er der mange, der har peget på. Og det, man mener med det er jo, at du kan godt slukke for telefonen, og du kan også lade være med at gå på Facebook, eller du kan også lade være med at gå på din mail, eller du kan også lade være med at have de her apps som Snapchat og nogle af de andre på din telefon. Men når du logger på igen, så er det der. Så der er en anden besværlighed i at slippe væk. Så er der så nogle voksne, som siger, du har bare lade være. Altså, det er vel ikke vigtigt. Altså, du kan jo bare lade være med at være på Facebook. Og det er der så flere grunde til, at man ikke bare lige kan. Den ene, det er jo, at de fleste er der. Og nu taler jeg også om, at det her gør alle, men det er der også rigtig mange, der gør. Der er selvfølgelig også nogen, der ikke gør. Der er jo mange måder at håndtere de sociale medier på. Men en anden grund er jo, at der er rigtig mange, der er rigtig mange uddannelsesinstitutioner, som bruger Facebook til at organisere lektier og grupper og andre typer af aftaler. Så derfor så er det faktisk et sted, det bliver sværere og sværere at undvære. Det tredje træk, det er den eksponering for den uendelige offentlighed, som vi plejer at kalde. Altså det forhold, at når der er nogen, der siger mig, at jeg er også en satans bitch, eller skrid hjem til Istedgade, eller du skulle aldrig være født, du skulle i hvert fald ikke gå i den her klasse, din far, din mor er en luder, hvad det nu er, der bliver udvekslet. Så skal jeg kunne håndtere, at det er eksponeret for potentielt set hele verden. Så er der også mange, især voksne, som indvender, jamen hvem skulle du interessere sig for, at der bliver skrevet sådan om dig? Og det kan godt være, at der kun er 25, der har læst det, men det, jeg bliver nødt til at kunne forholde mig til, det er, at potentielt, så kan jeg kan ikke vide, hvem der har set det. Og det gælder jo for alle sociale medier, men det gælder så også sociale medier, når de blander sig i mekanismer, hvor nogen bliver ekskluderet. Hvordan er det at leve med den usikkerhed? Jamen for de fleste er det jo en voldsom ting, fordi at uvidsheden kan jo samle sig på forskellige slags måder. Og når jeg før sagde det der med, at det er en heftig, følelsesfuld affære, så er det jo vigtigt at huske, at når vi snakker digital mobning, så er der også nogen, der hører sammen med hinanden. Så det er også, når jeg siger følelsesfuld, så er det både frustrationen over ikke at være med, men det er også glæden ved at være med, det er også fryden ved at høre til, det er også arigskaben, utrygheden ved ikke at gøre det. Så jeg tror, jeg vil sige det sådan, at de her mange følelser, som er investeret i det her, de rejser, altså de flytter sig mellem alle de her mennesker, som er de rigtige mennesker, og mellem profilerne, som er involveret i alt det her. Og det betyder, at det ikke altid er så entydigt og enkelt, som vi kunne gå rundt og tro, at mobbesituationer er.